Mine damer og herrer, drenge og piger, borgerlige hundehoveder, hængerøv, klamhuggere, bidesild, elendige skidesprællere og socialdemokrater. Rigtig hjertelig velkommen i Paladset. I dag er en stor dag, hvor vi fejrer 40-årsjubilæet for blot en af de mange fantastiske Olsen-banden-film, nemlig film nummer 5, Olsen-banden kommer op fra 1973. Og ikke alene fejrer vi 40-årsjubilæet, vi fejrer det lige midt i en af filmens berømte lokationer, nemlig lige her i Paladset. Da vi startede det her projekt for 6 måneder siden, der var der ingen, der regnede med, at det voksede til det, det gjorde i dag. Vi startede med at låne en lille sal til den danske fangruppe, og ville invitere en enkelt VIP-gæst. Og så eskalerede projektet. Takket være alle jer, der sidder her i dag. Alle de mange fans, som meldte sig til og meldte sig til og meldte sig til i sidste øjeblik, som Paladset sagde, at vi booker vi jo ind, og det her, det løber løft. Tak skal I have. Og i den forbindelse, der vil jeg gerne rette en rigtig stor tak til Nordisk Film og ledelsen her i Paladset, ikke mindst Lars Møller ude fra Nordisk Film og biografchef Lea Møldahl for deres ufattelige samarbejde og hjælpsomhed. Tusind tak til jer. Det har været uundværligt. Også en stor tak til Paul Wilson, som er dukket op i den meget flotte politibil, I så ude i før. Tusind tak, fordi du kom med den. Og en rigtig, rigtig stor tak til de mange tyske medlemmer af den tyske fanklub, der er dukket op i dag. De er kommet rigtig mange helt fra Tyskland af og har medbragt de 2 flotte Chevroleter holdet derude. Meine Damen und Herren aus der Deutschen Olsen-Banden Fanklub, vielen Dank für Ihre Hilfe und Ihre Teilnahme heute hier. Dankeschön. Vielen Dank. Så vil jeg også gerne rette en rigtig stor tak til vores mange sponsorer. For uden vores sponsorer, så havde vi aldrig haft økonomien til at stable det her arrangement på benene. Jeg ved, at mange af jer er repræsenteret her i dag. Rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Og jeg håber, at I alle sammen vil gå ind på fanklubbens hjemmeside, olsenbandenfanklub.dk, og besøge vores sponsorer. Klik på linksene og støt op på vores sponsorer, for de har i den grad støttet op på os. Giv dem en stor hånd i damer. Så er vi også så heldige, at vi har den store ære at have nogle af skuespillerne til stede i dag. Det er efterhånden ikke en overraskelse mere. Jeg tror samtlige har stået for autografer. Men alligevel vil jeg gerne have lov at præsentere dem for jer. Vi har Morten Grundvald her i dag, som den fantastiske stemme. Så har vi, mine damer og herrer, ingen ringer end Ove Werner Hansen. Det er godt. Og ikke mindst, mine damer og herrer, den unge løb på knalleren, Børge i skikkelse af Jes Holsø, mine damer og herrer. Ydermere så er vi beæret af besøg af enkelte af de personer, som dengang stod bag produceringen af Olsen-banden-filmen. Nemlig medlemmer af det berømte A-hold, nemlig produktionsholdet under Balling og Bas. Og i den forbindelse vil jeg gerne byde rigtig hjertelig velkommen til tidligere chefrekvisitør Magnus Magnusson, fotoassistent Jesper Finn, lydassistent John Nielsen, produktionsassistent Lene Nielsen, stilfotograf Rolf Kuno, og sidst men ikke mindst produktionsleder Bo Christensen, mine damer og herrer.
I dag er så også en hyldest til dem, som desværre ikke er hos os i dag. Ove Sprogøe, kom den. Poul Bundgaard, den sygepåste. Hans forlægget arm, den altid ivrige og altid ærlige chef, kriminalassistent Holm, han var ikke chef, han var assistent. Instruktør Tom Hedegaard. Og jeg kunne nævne mange flere navne med de fantastiske personer, som har enten medvirket eller været med til at producere de her film. Dog ikke lige uden at nævne de to genier bag det hele, ophavsmændene til, at vi sidder her i dag, Erik Balling og Henning Balling. Sidst vil jeg gerne lige takke alle de mange fans. Tusind tak for jeres råd, jeres opbakning og jeres hjælp på Facebook og herinde. Uden jer, der var det her aldrig gået. At se jer stå derude i dag med flag. Priceless, fantastisk at se. Der er faktisk flere, der på Facebook anbefalede næser og hatte. Chefen insisterede. Vi holder os til flagene. Det her, det er alt sammen for jeres skyld. Tusind tak for jer. Og så er det mig en rigtig stor glæde og en stor ære at kunne give ordet til en af aftens hovedpersoner, nemlig Jes Holtsø, mine damer og herrer. Jeg sidder oppe til kl. 3:30. Jeg kom til at love Mona, at jeg vil sige et par velvalgte ord i anledning af den her festdag, så jeg betragter det som. Kære venner af Olsenbanden, det er en stor ære at få lov til at sige et par ord på den her dag. Der er i tidens løb blevet sagt og skrevet mange fine og gode ting om det filmunivers, som Balling og Bag skabte for 45 år siden. Det kan jeg nok ikke lige holde op med. Jeg vil bare udtrykke en taknemmelighed for det, som de og Børge har betydet for mig i alle mine teenageår, hvor jeg var en fast del af det der fantastiske hold, der stod bag og foran kameraet, og fik derigennem en indsigt i den professionalisme og store kærlighed til faget, som alle ude i Valby besad. Jeg vil at sige, at jeg fik en dannelse og tro på egen værdi, lige så meget ude på Nordesvild, som af min mor og far. Efter alle disse år er jeg stadig dybt forbundet med Olsenbanden og lille Børge, pupknaller, langt hår og sygekassebriller. Og det vil ikke forbavse mig, at jeg om Gud vil en eller anden dag om 20 år vil blive genkendt og venligst spurgt om en autograf. Så håber jeg bare, at plejepersonalet på plejehjemmet kan hjælpe mig med at holde på guldvæg. Jeg glæder mig ved, at jeg gang på gang bliver overrasket over den dybe forståelse for os mennesker, som disse film viser mig. Det at det og at blive brugt og blive bare for hjertelig latter til at være på grundens rand på ganske få øjeblikke, gør i mine øjne Olsenbanden til noget helt specielt. At være en del af dette filmunivers, som på så fin vis kan fremme medmenneskelighed og forståelse
og empati føler jeg som stor ære. Tak til alle i den danske og tyske fanklub. Tak til alle jer, der har bidraget til, at denne begivenhed finder sted. Og ikke mindst tak til alle jer, der bare elsker Olsen-banden. God fornøjelse. Så er der ingen grund til, at vi trækker tid længere. Mine damer og herrer, det var tid, at vi får sat gang i det, vi alle sammen er kommet for i dag. Genfremvisningen af Olsen-banden kom nok fra 1973. Rigtig god fornøjelse. Hallo. Mine damer og herrer, inden I får lov at løbe, jeg vil rigtig gerne bede de herrer og damer blandt skuespillerne og produktionsholdet om venligst lige at komme herop og modtage Pokal Blomster. Så rigtig godt.